Som man kan se her, så laver jeg en bane. Det er racerbanen, kalder vi den. Det er ligesom den guideline, vi ligesom laver for at klippe resten af toppen. Vi starter her på front, og så er det ligesom her, du spørger din kunde. Er det her fint? Så har vi den næste guide her, og sørger for, at du ligesom tager det andet, som du lige har klippet, og sådan fortsætter du hele vejen igennem. Der, hvor den runder hans hoved. Der skal du ligesom sørge for stadigvæk at holde den straight, så det stadigvæk er længere, hvis du forstår, hvad jeg mener. Frem, helt frem. Og så kan vi ligesom begynde at tage sektioner nu. Der er mange, der ikke gider at bruge den her. Jeg gad ikke at bruge den her, indtil jeg begyndte at gøre det et par gange, og så var det faktisk meget nemt. Den første guide her, børster resten frem. Så har du ligesom det her, og ligesom skulle tage. Bang. Så kigger du. Det her vi lige har klippet. Det vil sige, når vi kører den op, så ved du ligesom, til hvilken længde du ligesom skal tage den til. Og så kan jeg godt lige have point cut til samtidig med, at jeg klipper længde. På den måde, så laver vi ligesom lidt tekstur på samme tid med, at vi også tager noget længde af. Her og her. Der du det her. Og sørg for, at du ikke følger. Dine fingre altid går straight up. Når du tager den op. Sådan her. Næste. Frem, frem, frem. Bang. Så tager vi næste. Gør det samme igen. Inden du så tager den sidste section, som er pandehåret, så børster du alt frem. Kan du bare tage det op herfra. Tag den frem sådan her. Man går altid ind og kontrollerer pandehåret, efter man ligesom har gjort det her i forhold til at tage længde. Så når så kører det ned, så kan man altid tage med feather razeren eller med saksen. Hvis kunden gerne vil have, at fronten skal være kortere, så bare lad være med at sørge for at hive for hårdt ned. Stille og roligt, så klipper I bare ind i håret. Og så følger jeg ligesom også den her guard. Når der kommer til saks, sørg for at lige så klippe et sted. Klipper du i en længde, men du samtidig også følger den her guardline, hver gang du ligesom tager en ny section. Det er det vigtigste generelt, når du klipper, det er, at du følger dine guidelines. Og bagefter, inden du klipper siderne, så har vi det hans hår. Hvis du gerne vil se mig klippe siderne, så følg med i part 2. Det var i hvert fald nok for saksen, ikke?